Jacob igen. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. I København arbejder mere end 3.000 elever hvert år med kunstig plads. Og nogle af jer er nået her til finalen. Og hvor er det bare godt at gå ud. Hvor er det fedt at se den ungdom, som skal være med til at udvikle det samfund og de virksomheder, som vi skal have i fremtiden. I dag der er der kundeklassefinale, og vi skal have fundet 4 vinder, og det fejrer vi her med en kæmpe fest. De 12 finalistgrupper, som står og pitcher ned i atriumet, og så en masse workshops, hvor eleverne de kan få lov at bygge jordskælvssikre bygninger med spaghetti, eller de kan få lov at game, og det er virkelig fedt at se dem lege med teknologien og udforske den, og se, hvornår de ligesom bliver grebet af den. En dag som i dag, det er en af de der dage, hvor det er, at man ens arbejde virkelig giver mening at se de her unge mennesker bare glædes omkring noget og grine og klappe og se deres passion for det, de har lavet her. Det er virkelig noget, som rører mig. Og de allerede nu får den der fornemmelse af, hvad teknologi er. At det ikke er bare gaming, men det er også noget omkring samfundssind, noget omkring innovation og klima osv., hvor man med teknologi kan rent faktisk løse en stor udfordring. Jeg tror, vi har sået nogle frø allerede i en tidlig alder her. Det er det hele værd. Damer og herrer, jeg vil gerne have en kæmpe stor hånd til Kasper Kalian Bøtter. The winner is... Sygt glad. Vi er fuldkommen luksus, sindssygt glad. Ja. Vi er mega glade. Vi er rigtig glade. Rigtig glade. Det har vi slet ikke forventet. På ingen måde. Det har været mega fedt og sjovt. En sjov oplevelse. Ja. Jeg synes virkelig også, det var fedt. Og i den uge, vi lavede det i, fordi det var virkelig noget, man godt ville være god til. Noget, man... Ja. Noget, man måske ikke rigtig havde prøvet før. Ja. Så det var rigtig sjovt, det hele. Og så også bare dagen i dag har været rigtig fed også. Fandme godt klaret, idioten. Fandme godt. Henning, jeg er stolt af dig.